Og vi er begyndt. Hej alle folk, jeg kender. Vi er i gang med Minecraft. Ej, stop Oliver, det var mig, der kom først. Undskyld. Ja, det er rigtigt. Undskyld, siger Oliver nu. Du begynder at blive ganske ikke sove. Nej, gider ikke. Fordi du er en verdenskammerat. Har du noget træ til mig? Jeg lige. Okay, jeg har 64, det gør ikke noget. Jeg lavede fis med dig. Jeg vidste ikke, jeg havde mere træ. Jeg lægger mig til at sove. Den er lige noget dumt. Hej alle sammen. Jeg sover ikke. Nej, jeg har lavet en fejl i vores hus. Nice crap, man. Jeg spawner ud for huset. det er lige meget. Bare det kan meget godt. Jeg seriøst, jeg spawner uden for huset. Det ved jeg godt, det bliver jeg lavet en fejl i huset. Hvad er det? Skal jeg finde det? Jeg har ikke så. Nej, stop. Den skal være. Det vil jeg finde. Jeg vil have et træ. Nej, jeg får lov at finde det. Bare et bord. Hvad? Hvad? Sådan der, så laver jeg mig lige en skov. Så laver jeg bare. Ja, hvad laver jeg med det? En masse af det. Jo. 2 stiger. Ej, det er i hvert fald ikke godt nok. Sådan der. Skal gulvet ikke være 3? Hvad? Gulvet bliver 3. Fuck dig. Hey, stop med slå mig. Det slår mig ikke. Kraftet med løgn, så er jeg præcis. Jeg laver lige med noget. Hej. Creep. Ej, du skal kraftet mig lige lave det der var. Lige der, alle steder, så skulle det være der. Ja. Bare Oliver, det der. Det er bare Oliver. Jo, gulvet. Altså. Og skulle lave det gider altså ikke købe. Gider købe det dejlige lort. Hvor bliver jeg ved med at tage det? Hvorfor Hvorfor er jeg ikke på mig? Nej, jeg lavede fejl. Synd. Crack. Jeg tænker, jeg skal gøre det. Du skal gå op med det. Nej. Jo, du skal. Det er din fejl. Hvorfor skal du så ikke ordne noget? Det er din fejl. Oh my god. Skal gulvet ikke være 3? Oh my god. Hvad? Jo, gulvet bliver 3. Okay. Det er bare... Hvad? Der var der. Nej. Fri. Og vi spiller Minecraft på iPad og telefon. Det tror jeg faktisk godt, de ved. Okay. Ej! Nej. Dammit, jeg mangler et stykke træ. Det er heldigt, jeg lige til på det sidste. Hvorfor går du ud? Nå, har vi det. Jeg vil lige være så til 3, der hvor jeg mangler 3. Og lige ved dørene her. Hvor? Her ved dørene, og så der, hvor der mangler et stykke 3. Ja. Du er bare en... Sæt døren igen. Sæt dem! Nej, det skal det er moderne. Det er moderne. Ja, det er moderne. Derude ved det ikke. Det er så moderne. Det er den nye mode. Ja, så siger de jo. Jeg var i gang med at smadre døren. Det er så synd. Jeg begynder at lave en farm. Hvorfor er der stiger derude? Det ved jeg sgu ikke. Jeg satte lige noget ret forkert. Ja, undskyld, jeg er snottet, vi er lige på pizza. Ja, og vi er ikke brødre. Nej, det er vi ikke. Og det her er så episode 4, er det ikke? Jo, det er fordi, vi lavede episode 3 før. Hvis jeg nu overkriterier, så tror jeg ikke, når det bliver kriterier. Det gør den. Så fælles det der. Det er så spise. Ja, siger Oliver. Jeg har faktisk masser af tid til det. Nå, skal jeg være med at trække? Eller, med hej? Simon, har du... Må jeg få noget træ? Jeg lige brugt det sidste. Skål for noget. Så jeg har 12 tilbage i går. Må jeg få noget? Nej, jeg har 15. Give me! Nej. Give me! Jeg vil bare sige, at på den her måde, så giver det slet ikke. Og fordi du er så dårlig til at tale linjen, så det lyder sådan der. Må jeg bære? Må jeg bære med 3? Hvad?
gøre noget træ. Ja, hvis jeg beslutter 10 gange. Det må du ikke. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og hvor meget skal du bruge? Alle. Hvad? Alle stykker. 15. Jeg får lige at have min is. Creepy. Jeg ved godt, hvor du sikkert ret nice. Jeg har lavet en mega fin. Der kommer til at være en mini herovre. Jeg har nu i hvert fald noget, hvad fejl var. Ej, den kunne jeg lige så godt bare lade være. Jeg må gerne pakke. Hvis folk tænker, hvad fanden er gangen, så er det fordi, jeg er gammel med at flytte lidt rundt på det. Okay. Jeg har lille også. Ja, det er typisk dig. Ej, nu er jeg lige lavet vand, ting. Nej, jeg... Jo, du er. Nej. Er du lige der med at gå til dig? Ja, det er det rent faktisk. Det sagde du til mig i går. Du skal ikke lyve. Vi er bare ikke... Vi leger ikke sammen på. Det ved jeg godt. Vi leger sammen i morgen. Ha! Olli, kan du godt vælge lidt? Eller med mig, efter noget jern. Kan du godt give mig et stykke træ? Kun et. Hvad skal jeg bruge et stykke træ til? Til en låge. Jeg har lige brugt de sidste stykke. Jeg lægger et stykke træ i kisten. Det er typisk dig. Hey, stop. Hey! Jeg kan ikke komme ud af din dør. Hvor dårligt. Det er fedt. Jeg er miner. Okay, Olli. Så har jeg lavet vores lille farm. Den er helt vildt flot. Jeg har det ikke. Og 2 kyllinger. Jeg vil gerne finde lidt kul. Og I var... jeg skal have en lortekiste. Hvad? Jeg skal have en dårlig kiste. Jeg vil bare gerne finde lidt kul. Jeg gider ikke have så mange crafting tables. Jeg smider nogle af dem ud. Hvordan det? Jeg vil lave skraldespand. Så skal du lægge fast. Nej, det bliver ikke. Nogle gange så forsvinder de bare. Nej. Jeg synes det. Jeg laver skraldespand indenfor. Slut for noget. Hvor skal vores ovn stå? Meget træ skal man egentlig tage til en låge. 6 stykker. Så man kan godt få 6 stykker træ. Ah. 1, 2, 3, 4, 6. Tak. Du får heller ikke mig 3. Hvad? Du får heller ikke mig 3. Jeg bruger med træ. Jeg skal nok lige finde noget til lige om lidt. Nej, det behøver du ikke. Men hvor skal vi lave vores skraldespand? Lige for nej, eller hvad? Edderkop! Hvad er der? Jeg vil bare drikke den. Hvor er der? Du svin. Bare forsvinde det. Så jeg kan lave en bog. Nå, men du kan nok have lavet til mig. Jeg skal have 3. Jeg laver en truck. Ej, det er løgn. Nu er lige gravet ned, skulle du? Nej. Laver du ned? Du skal ikke grave os fri. Hvordan kommer det så op? Okay, vent lidt. Jeg kan ikke få lov at grave. Så kan jeg heller ikke, du står i vejen. Dræb mig, Simon. Dræb mig. Jeg har ikke noget skade. Jo, jeg har. Dræb mig. Godt. Så tag min ting. Det har jeg ikke. Jeg har ikke plads. Okay, det var sjovt. Fuck, du har meget lort på dig. Det var typisk dig, eller hvad? Hej, jeg lort på dig. Hej. Det skal være en eller anden gang nu, så jeg skrænder. Vi skal sove. Hvorfor? Wow, er det nat? Det er aften, Oliver. Nej, vi kan sove. Jeg sover. Wow, seriøst? Ej, hvor sejt. Jeg troede ikke, man kunne. Jeg ligger... Det er du nok lige alle ting, så. Ja, det er det, man gør. Den beholder jeg selv. Hej. Ej, du har taget min ovn. Jeg sætter den bare. Jeg vil så sove. Svær. Og
en pisse dårlig skov. Nu har vi kun filmet 10 minutter. Nu er der lamper lige. Vi har kun filmet 10 minutter. Ja. Kun. Vi har kun 10% tilbage. Pisse. Sorry, folkens. Det Sorry. var Oliver. Vi stopper videoen her. Vent. Vi stopper videoen her. Beklager, den ikke blev så lang tid. Hej.